holder der. Ja. Som en albuekopper. Man kan ikke gøre det to gange, desværre. Nej. Nå. Zurich. Taxi. Vi er på tur i Københavnsområdet. Vi skal ud og have nogle ting. Så streamer setupet. Og en vaskemaskine. Opvaskemaskine til kronen. Det er meget vigtigt, at du siger opvaskemaskine. Hva? Det er meget vigtigt, at du siger opvaskemaskine og ikke vaskemaskine, som du gør til mig. Vaskemaskine, der vasker op. Det er tæt på at være rigtigt. Hvad gør vi med musik? Det var den, du aldrig kom til, jo. Og nu er vi der jo lige ved at næsten. Det er simpelthen bare. Så bad han mig om at køre herud. Altså, prøv lige at trykke på speeder. Jeg siger, at der sker ikke noget ved det, faktisk. Det var det, jeg sagde. Og så, ja, så hakket spætten, eller hvad gjorde den? Jeg tog et billede. Ja. Er der på mit bord? Det er faktisk lidt Flintstones-agtigt. Ja, det er det faktisk. Skal du have noget af dit opkast? Nå ja, strawberry banana opkast. Direkte fra... Det smager så godt. Det smager godt. Men det er sådan noget, der kommer direkte fra det sidste diskotek, man har været på, ikke? Det var sådan natten for enden, ikke? Så bliver der bare lige tømt. Så bliver der bare lige tømt fanden, ikke? Ja, men det er også lige forbi os, det vi tager 50% af det der, vi skal fandme ikke betale skat af det. Nej, det der opkast, nok. Det får du bare. Så længe I rydder op, så går de bare med svaber, ikke? Og så har de ligesom sådan en, der filtrerer hår fra og sådan noget. Høj, man. Nå, men så du var tørst. Nå, det smager godt. Jeg har et helt spændt opkast nu. Nå, jamen, jeg er ved at være hjemme min. Så er du ved at komme til det punkt, hvor du begynder at føle dig ret godt tilpas. Ja, det er skide godt tilpas. Det vil jeg også mene. Jeg var en person på en parkeringsplads, som kørte ind i en anden bil, fordi en anden bil holdt ulovligt. Det var i hvert fald det, der var undskyldning. Du må ikke holde det her. Smask! Smask! Nej. Smask! Nej. Smask! Nej. Smask! Men er ikke bare i din bil? Nej. Hvor er det fint? Hvad er det? Ja, det var sådan en fin Dodge eller andet. En Dodge? En Dodge? En Dodge? Det er en Dodge-blok, jeg ikke kender den der. Hvad er det? Den der holdt der, den stander. Nord. Ja, så hvis man ikke har betalt, så siger det. Nej, jeg ikke. Fed. Det er først i morgen. Vi skal lige ud til at bremse. Passive mix. Ej, det skifter allerede ikke. Jeg stopper med at skikke. Jeg når aldrig at sætte musik på. Så står de bare klogende, at de bruger sig i busstopsted. Gør det? Jeg synes ikke, der var nogen. Jeg synes, der var alene her. Nå ja. Er vi helt alene? Er vi helt alene? Er vi helt alene? Der er ikke nogen alene! Det var 3x34 skubbelservice, du. Er der skubbelservice? Skubbelservice. Håndværker, vi kører hele vejen. Den er soft. Hvad er det, så ved? Det piller med dig, de blød lille fingre. Ja. Kanalen, der altid bruger glidekræm. Nej. Kom vi ud på et sidespor. Vaseline, kun til dine ører. Er det i power, du skal have en vaskemaskine, ja. Altså en opvaskemaskine? Ja. Okay. Hvorfor venter I ikke til weekenden? Fordi den er bestilt. Nå, fordi hvorfor så kunne vi få et power-tilbud? Vi har bestilt et power-tilbud. Åh, sygt. Problemet er lidt, at konen skal jo repareres. Nå, hvorfor spiller den ikke? We'll be right back.
ikke heller grænne til sæde og sådan noget. Kan du ikke ryge hen, må man det? Nej. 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 Nå. Jeg har sgu ikke lige tænkt over. Har du så gemt den? Nej. Bare gerne noget mere ud. Dødensyk.com. Det er en polsk bil, jo. Ja, men hvad står det der? Saufoli ikili sarafoi i tin. I ty. I ty. Hvad synes du, at vi starter med det der, ikke? Der er så flere i. Ja, ikke? Jo. Ja, det er en bus. Det synes jeg, det er et forfærdeligt sted, det her. Jeg har været her før. Ja. Men kun én gang, og det var for en TV, og det fortrød jeg meget hurtigt. Men det er okay i dag, kan jeg se. Så hvor er det faktisk så nice i dag? Der er pænt plads lige der. Kun drive-in. Kan vi ikke lige tage den der?
hørt noget. Nej, det er lort. Næppe? Nej, det var det. Lad os gå ind i power. Power! Nej. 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 Ja. Det var også fordi... Du fik ikke noget papir eller noget med? Nej, ja. Jeg var ikke den. Hvad er det, der var gået? Ja. Fisker, det var jeg fandme også, der står mig. Ja, det gør jeg ikke. Det var næste gang. Kan vi ikke, der holder ja, det var hende der. Og hun går bare på gaden. Skal den ikke se det på, når hun er sådan der? Her er sådan der. Kan vi lige gøre med hende der? Ja, vi skulle have haft den anden. Jeg var lige tager... Så tager vi den hele vejen rundt. Er de milkshake lige her? Hvad? Er de milkshake her? Ja, det tror jeg ikke. Det ved jeg ikke. Ved du, hvad vi glemte? Nej. Bakken. Oh my god. Det er den her igen, så. Ja, jeg skal ikke ind til de der igen. Nej. Nej, de griner bare af mig nu. Nej. Ja, det er dig. Det er din skyld. Ja. Skal lige have den med på, hvad er det? Vil I se en mand, der er ikke noget ind? Hvad? Vil I se en mand, der er ikke noget igennem... Dynamit! Ja, vi skulle ind i Elgiganten. Så er der de der, man skal gå ind, så åbner de her, så lukker de selvfølgelig igen, når man er gået forbi. Men ham manden her, han har kun nået at åbne mig sådan noget, han bare skal ikke videre. Så han må bakke tilbage, og så kommer mig og D.D. og så her. Dynamit! Så nu kom jeg jo fra den. Ja. Hvad var det, vi måtte? Jo, så måtte vi selvfølgelig lige åbne dem og gå igennem sammen med ham, så vi var sikre på, at han ligesom kom. Ja, det er godt nok imponere, at han ikke nåede over. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Ja. Nej. Skal vi på McDonald's eller hvad? Igen? Jeg har ikke været på McDonald's i dag. Nu er det kortere. Ja. Sygt. Det var McCafé. Nå ja, det er det. Det er så dumt. Jeg håber lige på den til at starte, men har vi ikke? Nej, hvorfor ikke? Her er grønt. Slå vi den. Nej! Er du dum, man? Fuck are you, man? Er ikke rigtigt? Fuck are you. Nej, du fucker den. Jeg fucker den. Altså, fuck are you? Fuck are you? Fuck are you? Har du smagt københavnerstang? Altså, hvis det er en rigtig god dag, så kan jeg godt drikke... 3-4 Faxe Kondi og halv liter, så to æblejuice. Vi ses om lidt, YouTube. Hej.